Hej YouTube, og velkommen til den her lille kort video. Jeg snakker lige til jer i 2 sekunder. Det er fordi på fredag. Ja, hvad fanden er det? Fredag den 31. Er det den første? Tak. Den fredag den første, der skal jeg så være sammen med Godan, aka Raven is Gaming. Vi har tænkt os at lave en Q&A. Og hvis I ikke ved, hvad man er, så kan I lige gå ned og tjekke den link i beskrivelsen. Og vi har, ja, så kom med nogle spørgsmål til os begge to. Ikke kun mig, eller det kan I også godt, men helst noget, vi begge to kan svare på, ikke? Han laver den samme video, så vi også får spørgsmål på hans kanal. Så gå ned og tjek hans kanal, link i beskrivelsen, og ja. Så ja, så laver vi en Q&A, og så måske noget real life fodbold og sådan noget. Men en anden spørgsmål. Kunne I godt tænke mig, at jeg spiller CSGO? Altså, fordi der er nogen, der har spurgt mig, om jeg vil spille CSGO, aka mine venner. Jeg har også spurgt mig, nogen af dem har. Så hvis I gerne vil se CSGO, så kommenter om I vil, og kom med nogle spørgsmål til Q&A'en. Så ja, det var virkelig bare det, jeg ville snakke med jer om. Glad for, at I med 200 likes på den Ronaldos Road to Gold. Det er vanvittigt fantastisk. Og ja, jeg håber, at episode 2 kommer ud hurtigst muligt, men jeg har også privatliv, og det er lidt stresset på tiden, men jeg prøver så godt, jeg kan. Så ja, håber, at I vil lide den video, og se.